Henrik Kildentoft, tak fordi du tid til at snakke med 90.dk. I dag afgør du kampen med en 2-1-scoring i overtiden. Hvad for plads spiller du egentlig? Du spiller midtbanen på andenholdet, men du spiller back på førsteholdet? Jeg spiller der, hvor jeg bliver sat, og så stiller jeg ikke så mange spørgsmål, og så prøver jeg at gøre det bedste, jeg kan der, hvor de føler, jeg er bedst til. Sådan lidt. Førsteholdet spiller en træningskamp i dag, men du spiller på andenholdet. Hvordan kan det være? Jeg gik ind og spurgte Tom, om jeg ikke måtte spille med på andenholdet. Jeg var udtaget til kampen deroppe i dag, men de spiller en sommerkamp, og der bliver spillet om 3 point nede på andenholdet, og dem vil jeg gerne hjælpe, hvis jeg kan. I dag spiller Brøndby med et meget ungt andenhold. Føler du skal gå ind og tage mere ansvar i sådan en kamp som den i dag? Ja, selvfølgelig. Det føler jeg også, jeg gør. Også ud over scoringen, men synes jeg også, jeg går og råber folk op, og jeg synes ikke rigtigt, de virkede, som om de havde en helt gejst i dag. Og prøver for at råbe dem op og sådan noget, og jeg synes, det lykkedes okay. Vi kan desværre ikke vise målene på grund af manglende rettigheder. Kan du prøve at beskrive målene? Der var en bold, der kom ind i feltet. Vores første mål, hvor Kasper Schulz, faktisk en nær ven af min familie, hans familie, og han flugter den. Ja, flugter. Han laver en lille returbold, som han hammer op i nettaget. Vores 2-1 mål bliver en kontra, hvor Mikkel Vilfort får den i dybden ude i venstre side og lægger den flat ind til mig, som skyder mellem benet på målmanden. Har du tidligere spillet angriber? Jeg så, du blev spillet op som angriber. Ja, det er mange, mange år siden. Der startede vi alle sammen nede. Det er mange år siden. Men lidt af det ligger stadigvæk på ryggraden. Ja, det må ligge lidt på ryggraden. Så et fantastisk mål og en 2-1-sejr. Ja, der er ikke mere at sige. Perfekt. Tak skal du have. Selv tak.